Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Som I nok allerede kan se på titlen eller thumbnailen, så handler det om min nye interesse. Og det er simpelthen klaver, keyboard, piano, hvad I kalder det. Og I tænker nok, hvordan er du kommet ind på klaver? Og det er simpelthen, altså, der hvor jeg brækkede min ankel, så kædede jeg mig lidt, og så havde vi sådan et gammelt keyboard, som vi bare har fået gratis. Så det spillede jeg altså på, og jeg synes faktisk, det var rimelig grineren. Jeg har også spillet Hit the Road Jack, ja, Hit the Road Jack på en video. Der var mange, der synes, at jeg faktisk skulle lave en til klavervideo med et eller andet andet. Så det er det, vi gør i dag, og I kan nok se, det er et helt andet klaver end sidste gang. Jeg har simpelthen investeret i et nyt keyboard, og jeg selvfølgelig selv købt det, og jeg har også købt det brugt, så det var ikke sådan sindssygt dyrt. I tror nok, det er et sindssygt dyrt klaver, men det kostede faktisk kun 1200 kroner, så det var faktisk ikke så galt igen. Normalt kostede det sådan i hvert fald over 3000, men det her klaver, det har vigtige tangenter, så det betyder altså, at det føles som et rigtigt klaver. Altså når man trykker hårdt, så spiller det hårdt, og når man trykker langsomt ned, så spiller det lavt, og det gjorde det ikke ved mit gamle keyboard. Og jeg synes virkelig, det giver en meget bedre oplevelse, når der er vigtige tangenter, så det er jeg rigtig, rigtig glad for. I kunne nok gætte jer frem til det. Jeg skal spille en sang for jer. Jeg har øvet mig lidt, men jeg vil nok lige sige, at jeg er stadigvæk ikke den bedste. Jeg har ikke haft en klavertime eller noget som helst. Jeg har bare set noget YouTube, og jeg kan heller ikke noder, så altså det video, hvis I har sikkert set en klavervideo, hvor I kunne se, at de spillede klaver ovenfra. Og det var sådan nogle videoer, jeg har set. Så I skal ikke forvente noget sindssygt crazy. Og jeg kommer også til at bruge en pedal. Det er nok, hvis I undrer over, hvorfor jeg kommer så godt det her midt i sangen. Det er simpelthen fordi, at jeg har en pedal. Jeg ved ikke, om I kan se den. Men det er bare en plastikpedal. Og det er, når jeg trykker ned på den, så fader lyden ud. Altså prøv at se det her. Det er normalt. Det er det med pedal. Så det er det gør, og det gør altså en kæmpe, kæmpe forskel, hvis du bruger det ordentligt i en sang. Men det ved jeg ikke lige, om jeg gør ordentligt. Men jeg skal spille Viva Flows New. Den er, jeg vil sige, den er okay svær. Til dem, der sikkert går til klaver, det er sikkert ikke svært for jer, men jeg synes i hvert fald, det er rimelig svært for mig, fordi at du skal både bruge pedalen, du skal bruge højre hånd, imens du bruger venstre hånd. Og ja, jeg var talentløs til at starte med, men nu har jeg fået sådan rimelig godt fat i det. Men det kan godt være, at jeg laver nogle små fejl, fordi at jeg er jo ikke perfekt, og jeg er en ny begynder. Men kom med nogle tips, hvis jeg har det. Hvis jeg skal gøre et eller andet til næste gang, hvis jeg skal måske lære noder. Ej, det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at ske. Men smid like, hvis jeg gerne vil flere klavervideoer. Det kunne være næste gang, jeg skulle spille en ny sang. Jeg har øvet mig lidt på Fyr Elise, altså. Og så bruge venstre hånden selvfølgelig. Men jeg synes også, den er rimelig svær, fordi det skal gå rimelig hurtigt, hvor man skal sådan skifte i tempo og sådan noget. Så ja, men jeg tænker, at jeg vil spille River Flows New. Der er ikke så meget med at sige, så jeg tænker bare, at vi skal komme i gang.
Okay, det gik faktisk rimelig godt. Det her, det var faktisk mit first try, og jeg kapper ikke, men ja, det var så Word of Flows New. Jeg synes, jeg klarede det okay. Der var et par små fejl. Så smid et like, skriv kommentaren, hvad I synes. Hvordan synes I, at jeg klarede det? Det var nok en af mine bedste takes faktisk, selvom det var første forsøg. Så ja, jeg håber, I kunne lide den her lidt anderledes video. Smid et like, hvis I gerne så flere af de her videoer. Men ellers, så tænker jeg ikke, der er så meget med at sige. Vi ses i den næste video.